vægt, de arbejder med nu, vejer omkring, omkring 85 kilo. Det går herovre. Det er sådan, man sætter stenen på. Den højde, du ser heroppe med de her sten her, der kører processen helt herop til. Der skal to rækker mere på, før vi er ved at være deroppe af. Klokken bliver skruet på, sådan så klokken til sidst kommer ind og sidder, ligesom klokkerne gør nede på de sten. Deroppe fra, der starter man med at lægge klipterne ned på glidebanerne. Og processen er så, at de bliver skubbet ned igennem ovnen her og bliver varmet langsomt op. Hvorefter, når de lander hernede, hvor vi er, så bliver de skubbet ud af en knippel, der er derude, ud til rullebanerne. Og der er de så de 1350 grader varme, de knipler, som de skal være for, at de kan valse dem og gøre, hvad de nu skal med dem. Og der kører så brændere her, som der varmer os, og de varmer så den vej ind igennem ovnen. Ligesom der er brændere dernede, hvor vi var i zone 2 før. Både i bunden og op, i, og op for oven er der også brændere. Det vi laver, det er den ildfaste foring. Og ovnen, den kører på 1300 grader, ja. 1350. Det er ligesom, hvad det er for kvalitet stål der. Når vi bygger en væg op, for eksempel som den der, det tager mindst temperatur. Det her, det kan tage lidt mere, det der endnu mere. Så der er altså fire lag i den væg. Ja, det er det gamle, ikke? Ja. Den her væg, den her har vi så vurderet, at den kunne ikke holde længere. Nej. Så den har vi så pillet ned. Mm. Hvis vi får nogle revner herinde, da vi fyrer med gas, ja. Så kan der i de der revner opstå nogle gaslommer, ja. Og pludselig så kan de antænde, og så eksploderer, så eksploderer det, ja. Ja. Lige præcis. Så derfor så er det jo meget vigtigt, at det er tæt hele tiden, og der er ikke nogen steder er nogen huller. Det er et kæmpe ansvar, ja. Jamen, hvad er der næste gang, der skal gøres? Så beskriver vi jo en rapport, ligesom hvad vi har lavet, og det er så, at vi foreslår, at det skal laves næste gang, okay. Så kunden kan tage stilling til, hvor meget af det man nu vil have, så de kan lægge ind i deres budget. Så begynder vi så småt at lave tegningsarbejde og sådan noget. Ja, det så jeg. Tak skal du have. Tak skal du have. Tak. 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 En god dag. Hej David. Hej. Altså, vi har nogle faste folk herude, der altid går herude og gør rent efter behov og hjælper med forskellige ting, der nu sker i det daglige. Så er vi en stor stab, når der er julereparation, især når der er sommerreparation lidt i påsken, hvor vi går ind og tjekker ovnene. Vi er med til at skifte og til at skiftes. Og her om sommeren, det bliver de helt store reparationer. I år er det tre ovne, der bliver fuldstændig ryddet og bygget op på ny. Så der har vi rigtig mange folk på i tre uger cirka. Der kører treholdsskift, altså døgnet rundt og weekender med, ikke? Så det er en stor mandstabsstyrke. Totalt set herude på stålværket i år er vi lige over 100 mand på de forskellige afdelinger herude, ikke? Så der sker noget, ja. Når ovnen varmer op, så afgiver det altid glødeskaller, når man arbejder med tingene derinde. Og alt det der, det skal fjernes, sådan så at der er rent og pænt, og man kan køre med ovnen et halvt års tid igen. Til jul, så bliver der gjort rent dernede igen. Her er det spor, vi kan se her. Der kører, det ligner det her sådan set, men det kan løfte sig og køre frem og lægge knemlerne af, og sådan kører det hele tiden. Og hver gang de kører og laver de processer, så falder der skaller af stålet. Og alle de skaller, de falder dernede. Så i forbindelse med, at vi alligevel har ovnen skilt ad, så fjerner vi glødeskaller, men der bruger også en masse af stumper ned, når vi banker den gamle sten væk. Og alt det går vi så og fjerner her, og der bliver lavet helt nyt loft næste år. Det der sker her, det er simpelthen over os, der er den ovn, vi så før, den store ovn, flapsovnen. Og alt det rengøring, alt det der falder ned, glødeskaller, der falder stumper af sten ned, når vi nedbryder ovnen. Alt det bliver renset op nu her, så der er rent hernede. Og bagefter vaske det hele ned, simpelthen, ja. Ja. Så alt bliver spulet igennem. Der har vi gjort det hele grundigt rent, og der er renset for, hvad der ligger af glødeskaller og andre ting, og så er motorer og aksler vasket af. Og det kunne man se, hvor flot det var blevet, og det samme skal vi i nogle af de afdelinger, hvor man kan se, der er meget beskidt.
Det er fordi, at der ikke er gjort rent endnu. Der skal smedene først melde klar, og så gør vi rent bagefter. Så er de klar til at køre et nyt halvår. Det færdige resultat. Ryddet alt, hvad der stod her af sten ud. Så har smedene lavet noget smedarbejde, og så har de sat nye sten ind i alle de her fire spor. Plus det, vi skal se om lidt, der bliver sat med kran udenfor, det er dem, der skal ind i midten her køre. Så alle dem, der er nye spor, det er de nye? Det er nye sten alt sammen. Så der har vi kørt i treholdsskift i halvanden uge nu og lavet det her. Dem, vi ser her, det er forlængelsen af de spor derinde, der bevæger jernsnitler derinde. Så de står ude, og så kan de bevæge sig ind. Det er ovensten, de sætter, som vejer 400 kilo plus. Det er alt efter, hvilken type det er. Og der bygger vi hele ovnen op, under anvisning for Danstil selvfølgelig. Sådan så, at den er klar til at køre nogle år igen. Der er nogle sten, der skal skiftes med jævne mellemrum, og andre de kan køre i mange år. Det kommer ind på, hvor de sidder i ovnen. Ja. Og vi er ved at skifte et stykke spor, der var blevet dårligt. Svællerne var rådnet. Nu lægger vi andre spor i med betonsvæller. Og det betyder, at vi skal grave et stykke ned for at have skæver nok, for at det kan bære den vægt, der skal til. Og det er noget, vi laver løbende. Vi tager sådan et stykke af gangen hver sommerferie. Så graver man 30 cm under sporet, eller under svællerne, kan man sige, og lægger nye skæver i og retter dem af, så sporesmidene kan komme til at lægge nye svæller og så nye skinner. Det største problem, vi har haft, det er alle mulige elkabler. Når der er stærk strøm ned under, så skal vi være lidt varsomme. Og lige her, der er det rigtig kaldt. Der er 50 kV og 10 kV i en bunke. Lige nu ligger de skæver imellem de spor, de har lavet derhenne med gummigeden der. Så de er klar til at blive stoppet op. Men i morgen skal de lægge sveller ud. Nogle ting har vi selv vores egen ledelse, og andre steder leverer vi bare mandskab. Og har styr på mandskabsfordelinger, hvornår skal folk arbejde. Er der nogen, der er syge, så skal de erstattes. Har hele kommunikationen med Jan, som er chef for Danstil. Og så har vi vores egne formænd her, og Danstil har også nogle formænd, hvor de så er delt ud på folkene.